Jeg hedder Lars, og jeg har det faktisk rigtig godt. Må jeg lige høre, hvad er det, du havde jo super tur i dag med fiskeriet? Ja, det må man sige. Bedre end nogensinde. 5 fede, 2 lange, 3 små. Der var 5 faktisk. 5? Ja. 5 havørred, det er jo fuldstændig vanvittigt. Det er jo fuldstændig varmt. Ja. Man må tage æggehuen af for det, det var okay. Det var sgu godt. Vi skal lige se, hvad der sker herovre på. Først har vi lige det. Der er lige lidt udstyr der bagved der, og så skal vi lige se. Nej! Hold kæft, hvor ser det flot ud. Perfekt. Det er perfekt. Perfekt. Ja, der er tosset en flot en. Tjek det der. Ja. Der er ovengivet bonusmateriale der. Lars, for helvete. Du får gärna följa med på sådana här fisketräffar mer. Ja. Det går jättebra. Men det er jo sådan en show-off-tur, du laver her. Det är lite show-off i alla fall. Jeg skulle bare lige vise mig lidt. Så ser man vad De plantede de ører der. Stiler man stiler? Nej, Nej. Ingvar, du har styr på det altså. när du ska show-off, det är show-off på engelska, show-off. Ja. Det stilar man. Det siger om det sådan stil. Okay. Stil. Om man säger, jag har en